Hej med jer, mit navn er Rasmus Andersen. I den her videoguide vil jeg lige vise, hvordan man opretter en billedkollage, som man kan printe ud. Det man gør, det er, at man hiver de her to apps ned. Den, der hedder Moldiv, og så den, der hedder Outlook. Og så, det går man ind og gør i App Store. Det er den her. Herinde, der går man ind og søger. Skal vi se. Der. Så trykker man en gang på hitlister nede i bunden, og så siger man heroppe i toppen, der siger man søg, og der kunne man skrive Outlook, og så her der har jeg har jo hentet den, så jeg trykker åben, men I trykker hent, og så skriver I den kode, som I har fået mig, og så kommer den ned, og det gør I også med Moldiv, så skriver I bare Moldiv, søg, og så siger I også hent her. Når I har gjort det, så går I herud, og så har I dem begge to her. Her der starter I med at trykke på Outlook, op, og så står der bare kom i gang. Og her der kan I bare sige nej tak, jeg gider ikke at få beskeder hele tiden. Og her der skriver man FRSDP, og så det nummer I har fået, som I har på jeres iPad, det kan være 030 eller hvad I har lyst til. Og nu når du så har trykket login, så kommer du videre her, og der skal man lige sige ja hernede i bunden. Vil du tilføje en anden? Nej, måske senere kan man trykke. Og tryk videre, eller spring over nede i venstre bund. Og så her kommer ens Outlook-mail ind på et tidspunkt, når den lige har stået lidt. Det er ikke så meget det, vi skal bruge nu. Nu skal vi ind i Moldiv, og så skal vi lave vores collage. Jeg trykker her. Her der skal I lige trykke videre, og måske krydse i højre hjørne. Så kommer I herind til, hvor jeg er. Her der vælger jeg collage nede i bunden. Og så vælger jeg her, hvor der er fire. Den der. Og så her der kan jeg sige tab her. Jeg trykker. Her der kan jeg vælge at trykke kamera, hvis jeg vil tage billederne nu. Jeg kan også trykke album, så kan jeg se de billeder, der er på min iPad. Her vælger jeg kamera rulle. Jeg kan tage 1, 2, 3, 4. Og så nede i højre hjørne trykker jeg godkend. Og så lægger mine billeder her, som vi skal. Hvis jeg gerne vil tilføje tekst, så trykker jeg på AA nede i bunden. Og så trykker jeg igen på AA, der er på menuen over der. Her der kan jeg skrive tur på legepladsen. Og jeg kan vælge at ændre min font, hvis jeg har lyst til det. Ved at bare trykke på AA her. Igen. Og så kan jeg vælge hernede. Den ser fin ud. Jeg kan vælge at trykke her på det store A og vælge farver og alt andet, jeg har lyst til. Det kan I selvfølgelig lege med. Jeg tænker, at den er fin, så jeg trykker godkend i højre side. Så sætter jeg teksten der. Nu vil jeg gerne sende den til min arbejdsmail, så jeg kan printe den ud, og det gør jeg nede i højre hjørne på send-ikonet. Den er her. Her der kan man vælge kvaliteten. Standard er fint for mig. Det kan I selv lige vælge, hvad I har lyst til. Og når jeg så har gjort det, så vælger jeg More her nede i bunden. Den er her. Og her der skal jeg lige ind og tilføje første gang min Outlook. Lige nu er der kun de her, jeg kan vælge. Men så trykker jeg på More igen ved at trykke der. Og så ned i bunden her. Er Outlook. Når jeg gør den grøn, og jeg trykker done, så kommer den her ind på min række her. Så næste gang jeg kommer ind, så skal jeg bare trykke på Outlook. Og nu har den vedhæftet det som en fil. Og her der kan jeg så skrive min arbejdsmail. RMBAN. Man kan ikke lige se det her forovernummer. Men den skriver det. Snabelag. Frederikssund.dk. Så kan jeg lige køre op foran. Her der kan man se den. Nu er den klar til at blive sendt mit billede, så jeg kan printe den ud. Og det gør jeg ved at trykke herop på papirflyet, ligner det. Ved at trykke send her, lige her i toppen. I toppen, der var der lige sådan et lille papirfly. Og nu vil jeg så gå over på min arbejdscomputer, hvor jeg så kan printe den her ud. Her der er jeg så kommet over på min arbejdscomputer, hvor jeg så vælger min mail, det var den her. Og her der kan jeg se vedhæftningen.
Så kan jeg lige trykke to gange på den her. Dobbeltklik. Så kommer min billedkollage op her. Og der kan jeg så gå op og trykke udskriv her. Og print. Her der kan jeg se, hvordan, her der kan jeg se, at den cutter noget af mit billede af. Så jeg skal lige trykke hernede ved tilpas billedet til rammen. Så får jeg hele mit billede med. Så trykker jeg udskriv. Og så skulle den gerne komme ud ved den nærmeste printer. Hvor jeg... Så der går jeg lige ud. Det er... Kan vi høre, den er i gang. Det er sådan, man lige sender en collage via sin iPad til en arbejdsmail, og man får printet den ud. Sådan ser den ud. Lækker, lækker. Det var alt, hvad jeg lige havde at sige. Jeg håber, det har været brugbart. God dag til jer. Hej, hej.